Det vigtige for os er at udtrykke, at vi ikke giver en fuck. Fordi det gør vi ikke. Men vi går stadig op i det, kan man sige, ikke? Ja. Men uden at det sådan skal... Jeg tror for mig personligt, der betyder sindssygt meget det der visuelle udtryk. Men at det heller ikke er det, der tager over. Altså det skal ligesom komme ud af musikken, eller ud af dem, vi er, og det, vi gerne vil sige, og sådan noget, ikke? Og det kan være alt fra tøj til videoer til ja, de der sådan nogle visuelle bare billeder og sådan noget, vi bruger, ikke? Jeg har det meget, jeg synes, det er virkelig, det kan også, det kan sige de rigtige ting, hvis man bruger visuelle ting, og det kan også sige de helt forkerte ting. Altså det der med, at man, hvis man ikke bruger det rigtigt, og hvis det ikke er en forlængelse af musikken, så kan det tværtimod ødelægge rigtig meget. Jeg synes, en dårlig video til et godt nummer kan godt ødelægge det for mig, for eksempel. Så vil jeg heller ikke have nogen video, fordi der også er så meget i musik, der ligesom er så ja, det skal... sådan noget, der kommer følelsesmæssigt. Ikke? Så hvis jeg bliver fortalt for meget alt muligt, som jeg ikke selv føler i musikken, så tipper det mig off mere, end det sådan hjælper mig. Og nu snakker jeg sådan i forhold til at se andre. Ikke? Klar. Så det tror jeg, der også er noget, vi tænker over. Det der med, sådan, hvad er det? Hvad er det, man gerne vil vise? For jeg synes også, det vi har arbejdet med, de få ting, vi har lavet indtil videre, som vi jo har stået meget for selv, de der visuelle ting, det er det der med ligesom bare at finde et eller andet simpelt, som mere handler om framing og om stemning, end at det handler om historiefortælling eller et narrativ. Klart, klart. Og det er også der, jeg personligt synes, ting er fedest. Men du har jo faktisk en, den der video, du viste mig med Vic Mensa, der er jo faktisk noget i historien. Ja. Men hvad er det, du synes er fedt ved den? Jamen, det er jo Vic Mensa. Altså, i hans video, så skaber han en historie, som han ligesom bliver ved med at starte forfra. Og du ved, så det går altid galt. Det ender altid med, at det går galt, så starter den forfra. Og så forudser han ligesom det, der gik galt sidst, og så laver han om på det. Og så kommer der et nyt sted, hvor det går galt, og så starter den forfra igen, og så forudser han det hele igen og igen. Og så det er sådan lidt sådan en historie, vi snakker om. Det mindede lidt om Groundhog Day, ikke? Præcis. At han bliver ved med at klippe tilbage til, hvor han starter. Og så sker der det samme. Det er historien, så møder han en dame op i baren, som kaster en pille ned i glasset. Uden han ser det. Og han tænker, oh yes. Så danser han lidt. Så slurper han den lige om lidt. Nej, han har. Okay. Så bliver han drugget. Og det er så der, det går galt. Og så boom, så starter det forfra. Er det der, den starter forfra? Der. Nå ja. Sker det samme igen, og så er han ligesom... dodger han lige slaget der. Men det er faktisk lidt... Det modsiger totalt mit statement for med at have en historie, smadrer det lidt. Men det er så fordi, det er fedt lavet, ikke? Det er også et visuelt udtryk. Det er jo ikke bare en historie. Der er jo ligesom også leget med noget slow og noget ikke-slow og noget... 100%, men det er også bare, du ved, den simple idé, jeg synes, der vinder ved, at du ved, hvor meget de skulle bruge for at lave den der video. Ja. Det er ikke andet end et rum, og så med lys og mennesker, der danser. Og han bevæger sig kun... Nu bevæger han sig ud af rummet, men det er stadig bare i samme area. Ja. Og du ved, der sker ikke så meget mere end det. Og det er bare nok. Men man skal heller ikke undervurdere, at den er fedt filmet, og den er fedt... Altså, der er sindssygt korrigeringsarbejde i det, ikke? Fordi det netop ikke bare er noget, der er, sådan, er visuelt. Det er, sådan, det er ligesom... Det er sådan et forløb, som skal times. De har jo, jeg går ud fra, at de har været nødt til at lave det her sådan timingsmæssigt. 100%. Altså, der har han så regnet det hele ud. Jeg tror, at den besked, han fik i starten, det var hende, han så det, der pukede på ham. Og det er han så ditchet han allerede nu. Og den er fed. Det er også bare fedt tracking. Men igen, det passer jo godt til musikken. Altså hele viben og hele den følelse, man får ud af det der, passer jo fedt til musikken. Ikke? Mm-hmm. Klart, men du ved, ideen kan tale for sig selv. 100. Og så kan vi prøve at se det der klip, det var det der, jeg fandt. I forhold til, at vi selv har lavet en video, som til vores track, som egentlig bare, vi har på nuværende tidspunkt, har vi ikke smidt noget officielt ud, vi har kun smidt ud på YouTube, hvor jeg lavede en video, filmet med en iPhone,
som var lidt det der, fordi vi har snakket rigtig meget om det der med at finde de simple idéer med, så længe man ikke har det helt store budget og den, det lækre red kamera og hele det der trip, så handler det om, okay, så lad os finde et eller andet greb, som er en simpel idé, som ligesom kan bære det i sig selv. Så man skal ikke gå ud i, det er i hvert fald meget det, vi snakker om, man skal ikke ud i nogen stor produktion, det handler bare om, og de to ting, vi brugte der, var, at jeg havde lidt inspiration fra den her film, det er faktisk et filmklip, men som er The King's Speech, som er fra sådan noget 2011, tror jeg, med Colin Firth. Den har bare sådan en ret speciel framing, og arbejder hele tiden med sådan, at de har meget store skud, hvor de sådan fylder hele skærmen ud, men så altid placerer folk sådan lidt skævt i billedet, som vi også brugte i Deserved-videoen, hvor vi bare havde fundet nu denne her, der er sindssygt mange farver i, vi lavede den så i sort-hvid, men vi har fundet den der mur, som bare var helt square, og så framede vi bare det, og så placerede vi dig i ned i hjørnet, og det andet hjørne, og i midten, og lidt tættere på, og så bare ligesom brugte den framing til at flytte ting rundt. Og så havde vi indspillet det i, jeg havde speedet nummeret op, så du havde sunget det hurtigere, og så speedede det, jeg tror, det endte med 20% ned, så det hele fik sådan en floaty vibe, ikke? Klart. Så det var egentlig bare. Det var noget af en oplevelse at stå der. Præcis. Men det var bare, det fungerede bare fedt, fordi det var simpelt, og fordi det kunne laves inden for de rammer, vi ligesom havde at arbejde med, som basically bare var en iPhone, der så heldigvis kan filme i 60 frames per minute, ikke? Så man kunne slå det ned. Ja, dejligt med teknologi. Ja, præcis. Og så må man jo ligesom gå, det er også lidt det der med at gå, så længe man ikke. Det er jo også den der gode gamle snak om, hvis man har alle muligheder, og hvis man har alle penge i verden, ligesom hvis du sætter dig på Spotify, så ved du aldrig, hvad du skal høre, men hvis du har 10 plader, så vælger du en af dem, som du hører, ikke? Så det der med at gå ud fra, sådan, jeg har de her, vi har en iPhone, vi har et fedt nummer, hvad kan vi lave med det? Mm-hmm. Og så bare stå på sin egen æstetiske sans og sit eget. Så skal man selvfølgelig ind til, nu er det også fordi, jeg synes, det er fedt at arbejde med sådan nogle ting. Og jeg synes, man kan få meget ud af framing, bare, hvor det ikke handler om, det behøver at være helt high def, film, grain. Præcis. Men det er lige så meget ligger i. Og så fordi du er fed foran skærmen, skal man huske. Så det var den der. Lige et spørgsmål. Må man ryge herinde? Desværre ikke. Så kan vi, i forbindelse med framing, kan vi jo lige nævne vores gode ven. Oha. Kanye. Kanye West. Fordi hvis der er en, man skal tage, som altid løfter baren for, hvordan man laver visuelle ting til musik, så må det bare være ham. Og han gjorde nogle ting for 10 år siden, som folk stadig ripper. Ja, folk kan stadig ikke slå ham. Nej, præcis. Og jeg synes bare, i forbindelse med det der med vores egen video, det der med framing, og det der, vi brugte faktisk også, jeg havde lavet fake bredformat på vores video. Det vil sige, det var egentlig filmet i fuld framing, og så havde jeg bare sat bare ind, så billedet blev mindre. Men det gjorde også, at man, det der med at lege med framing igen, at du egentlig har noget, som du tror, at der er sorte bar, det er dead space. Aha. Så det er ikke noget, hvor der kan komme images ind. Men det gjorde jeg, det gør Kanye også i denne her. Med at du så lige pludselig bryder den ramme, fordi du skaber en ramme i rammen, som du kan lege med. Aha. Det synes jeg er mega fedt. Det synes jeg er mega fedt ved det her Love Lockdown, at han, der arbejder han decideret med, han er ikke kun bredformat med baren op og nede, men også i siderne, så han har gjort hele formatet mindre og arbejder så med dead space udenom, som så bliver brudt få gange i filmen. Hvor der blandt andet kommer sådan en solo warrior her. Lige der. Som ser så sygt fedt. Og det gør jeg også få gange i edit med. Altså igen, men det er bare så simpelt sådan der. Jamen det er det. Men det er bare det der med, at du kan fuck med, hvordan man opfatter ting. Mm-hmm. Vi snakkede jo også om, at det skal vi stadig bruge, men at lave. Fordi alt film nu, alle der filmer, som ikke har et rigtigt kamera, de filmer det på deres telefon. Og så har de jo en tendens til at filme sådan her. Ja. Hvilket egentlig skulle det rigtige format være sådan her. Ja. Men det gør jo bare, at der langsomt er ved at komme et nyt frameformat ind. Du har altid arbejdet et bredformat, der ligger ned, men lige pludselig har du et bredformat, der står op. Aha. Og det fucker jo med alle skærme, ud over en telefon, du holder sådan her. Men det er det, jeg også snakker om, at kunne være fedt at lege med på et tidspunkt, at man havde, man ligesom brugte det format, og så havde helt dead space udenom, hvis det stadig var bredformat, og så begyndte at fuck med det, at der kom ting ud bagved, eller. Ja, også det, men også i forhold til, nu er der så mange mennesker, der sidder og ser ting på telefonen, så du ja, faktisk i stedet for, at du skal sidde med din telefon sådan her, så kan du se hele videoen sådan ja. Her, og så passer den bare fint ind i frame. Præcis, men den er bare svær, fordi så kan du ikke lægge det på YouTube,
Fordi YouTube vil altid være et bredt format. En video. Så selvom du vender din telefon om, så vil du aldrig få det op. Sådan. Det er rigtigt. Hvis det er sådan Facebook, det kunne man faktisk godt lave. Man kunne lave også den der, fordi du ved, du kan gøre det der, hvor du... Nå, jeg får det tættere på. Du ved, hvor du dobbeltklikker, så kommer den tættere på. Men det kan YouTube heller ikke. YouTube is a bitch. Men man kunne gøre det, hvis man kun lagde det på Facebook, for eksempel. Mm-hmm. Så ville du kunne gøre det. Så ville du lave en hel video sådan her. Ja. Og så vil du se den, når du ser en video, der er optaget på en telefon på Facebook, så kommer klar, den. Klart, ja, så kommer den i full frame. Ja. Mm-hmm. Men det kan også bare være grineren, fordi jeg tror nærmest, det passer med, at du vil, hvis du havde tre af de her formater ved siden af hinanden, så ville du nærmest have den fulde 16:9, eller hvad den hedder. Kan du forestille dig det? Ja, tre eller fire. Ja. Nej, tre, det er den her. Det tror jeg. Så det kunne man jo også lege med. Du så filmede ting, som egentlig var det her format, men så skiftede det i framen. Det ville også være fedt. Så kunne man også filme tre telefoner, der lå, og så spillede den på alle sammen på samme tid, så det var én video. Okay. Tre videoer, som du skulle have tre telefoner for at se. Du kan se den tre telefoner. Præcis. Så får du bare sådan en halv kvart, eller hvad, en tredjedel. En puslespil-video. Det kunne man sikkert få noget fedt ud af. Ja. Eller bare lægge dem op, så en video er det kun ude i siden, en er det kun i midten, og så, ja, men de passer i virkeligheden sammen. Og så lægge tre videoer ud. Præcis. Og så lægge tre telefoner sammen. Præcis. Det er ikke gjort før. Nej, det er det. Nå. Hvad havde vi ellers? Vi har noget LSD. Nej, ASAP. Det er for mig den, den er også den flotteste video, der nogensinde er lavet. Og jeg er også bare vild med det trip, han kører i videoen med sådan olieret isterninger-agtig, sådan mærkelig vision. Og det... Men det er også fedt, fordi den bare er on point. Altså, der kan man virkelig snakke om en video, der bare... Altså virkelig adder til, hvad titlen er og hvad stemningen er. 100%. Et stort LSD-trip. Ja, ja, præcis. De prøver virkelig at... Og det er også fedt, fordi nogle gange kan det være... Kan det være sindssygt irriterende, når man bare laver sådan nogle on-the-nose ting. Okay, det handler om LSD, så skal det være et LSD-trip. Mm-hmm. Hvis det var lavet nederen, så ville, det, så ville man bare have sådan wow. Men der er også bare en fed kontrast, fordi at det er jo love, sex, dreams, han ligesom har spundet det op på, og så bare kaldt det LSD, ja. Du ved. Og så med videoen, det er ligesom det her LSD-trip. Ja. Men det han egentlig synger om, og, ja, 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 præcis. Det synes jeg er super fedt. Så er det også bare virkelig fedt lavet, ikke? Helt vildt. Og det er sjovt, fordi den arbejder over noget helt andet end... En framing, det var meget mere effekter, den her ligesom er spundet, altså ikke at det ikke er fedt filmet, men... Ja, klart, men det er effekterne, der... Ja, og ved, farverne. Er det endelig? Og... Tænk det der. Kaleidoskop. Mærkelig... Hedder det kaleidoskop? Det der hippie... Det der, hvor ting bliver splittet op i sådan nogle farver, ja. Ting. Du ved, de der rør, man kan kigge igennem. Det ja, det er ligesom de der hippie t-shirts, hvor der er det der... Ja. Jamen, det er fedt. Og han er jo i øvrigt også bare sådan helt det der ASAP Mob-trip med... Altså, de er jo i den grad nogen, der fra start af har embraced det visuelle, ikke? Både i tøj og i... Altså, det var også virkelig visuel musik, altså den der første officielle ASAP-plade, altså ASAP Rocky. Mm-hmm. Den er virkelig også sådan... Jeg ved ikke, jeg synes, den er meget visuelt sådan produceret også. Ja. Har sin helt egen lyd og sin helt egen stemning og sådan... Så ser han jo bare forbi ud, altså. Ja, det er så også noget at sige. Ja. Hun er til gengæld fucking grim, han der, han kysser på. Synes du det? Du ved, ja, alle ASAP-damer, han kunne lidt, få, ikke? Hun er lidt ratchet. Men det synes jeg også er meget fedt, at han har valgt sådan en type. Dem 100% det er bestemt, men... Ja. Jeg tror bare, sådan det skulle punk være en Asian fine type. Ass. Åh, oh, men der må sgu da være nogle pænere punk Asian chicks. Decent looking punk Asian chicks. Time twister. Hvad kan vi ellers hive frem? Så har vi noget, der handler om lidt mere om tøjstil, ikke? Skal vi lige hive god gamle Oasis frem? Ja, det synes jeg. Om attitude. Ja, lige præcis. For det er noget, hvor der i den grad ikke bliver tænkt over. Det er ikke fordi, de har lavet så fede videoer. Nu er det her faktisk bare et live-koncert. Det var mest fordi, jeg fortalte dig om, hvor vildt jeg havde det over Liam Knowles tøjstil. 100%, de er også for seje. Men... Og det er bare en stil, jeg dækker, som du faktisk lidt dækker. Ja, ja. Windbreakers og... Præcis. Altså... Også bare med, de er bare så meget sig selv.
helt. Det ændrer sig overhovedet ikke. Jeg har aldrig gjort det. Men det er den der casual stil, som det, fordi de er kæmpe fodboldfans, ikke? Mhm. Desværre er de City fans. Det er det. Men det kan de jo ikke gøre for. Nej, det kan de jo ikke. Men det er bare fedt, fordi de kommer bare ud af... Det er jo netop ikke en stil, der sådan er påtaget, eller sådan, de har besluttet sig for, nu skal vi se sådan her ud, og vi vil gerne gå i det her close. Det kommer ligesom bare af deres ophav, som bare er working class British, ikke? Og selvfølgelig, de går mega meget op i tøj, det er det, der er ret fedt. Ja. Det siger de også selv. Men det er bare stadig en stil, som er så meget fra et sted. Og det er det, jeg bare synes, altså, det er så lidt gennemtænkt, og så gennemtænkt alligevel på samme måde. Aha. Men altså de der windbreakers, og altså Liam, han ser så vild ud. Altså med mærkeligt hår og vilde briller. Jeg må ændre, men jeg synes faktisk ham der, han ser sejst ud. Noel? Ja. Men det gør han også lige her. Normalt Liam, han er for vild. Men det er også fordi Liam, han har så meget mere attitude. Jamen det er så ja. Det, der gør ham sejere, du ved, måden han går på. Præcis. Og det er fucking sejere. Han kommer ind her om lidt. Der har vi ham. Det er da også for svedigt. Og det er jo ret sjovt, for det er jo sindssygt meget op i tiden, det der. Nu er det 90, så... Ej, hvad skete det lige der? Han samlede lige, der var en, der kastede en smøger på scenen, så tog han bare... Fedt. Jamen, han giver ikke en fuck. Men jeg synes bare, det er et godt eksempel, lidt som sådan... Nu har vi også noget Nirvana, nu ved jeg ikke, om vi kan snakke mere snart, men... Jeg synes bare, det er et godt eksempel på noget, hvor man kan se, at det betyder så sindssygt meget, det visuelle. Altså, de er jo guld værd i den måde, de ser ud på, og det er jo noget, man sådan... Det er jo blevet udødeligt, den måde, de ser ud på. Ja. Men det er bare ikke noget, det er jo ikke sådan et eller andet A&R-spin-up, fordi de som har siddet og fundet ud af, at nu skal I se sådan her ud. Nej, det er overhovedet ikke påtaget. Nej, præcis. De er det der, og de ser stadig sådan der ud, selvom de ikke eksisterer mere. Og, altså, de sidder stadig og drikker sådan noget på poppen og ser Man City. Altså. Klar. Det er bare, det dækker jeg sindssygt meget. For siger.